Flashlight Foto er i forårshumør og klar med gode tilbud på konfirmationsfoto. Og det er nu, du skal bestille tid til fotografering i vores flotte lokaler på Aarhusvej. Besøg vores hjemmeside og se tilbudene. Skal du have taget det helt rigtige billede af dine produkter, er det Flashlight Foto, du kontakter. Flashlight Foto tager både billeder udendørs og indendørs. Flashlight Foto spænder vidt, lige fra produkt til modelfoto, portrætter, bryllup, konfirmation, barnedåb og student. Vi printer billederne på kvalitetspapir i op til 40x50 cm. Det giver en god kvalitet og hurtig levering. Besøg os på flashlight-foto.dk.